Christiania, der bor en mand. På Christiania bor en mand, som hedder Anders Historiefortæller. Han har fortalt historier til børn og voksne gennem rigtig mange år. Og i dag, der har han en historie at fortælle til jer. Værsgo. Jeg vil gerne fortælle jer en historie. Jeg vil fortælle jer om dengang, hvor Herre han gav menneskeheden de tre egenskaber. Den egenskab at kunne styre magt, organisering, og den egenskab at kunne skabe værdi ved håndværk og ved handel. Og han gav også en egenskab mere. Han gav os den egenskab at skabe glæde. Dengang var Herre, han skabte verden, der bryggede han det hele i en stor gryde. Når det var kryb og småkrav, han lavede, så var det grus og småsten, han puttede i sin gryde. Han kogte det ind, til det blev til en suppe. Han fortsatte lidt længere, til det blev tykkere og tykkere, fastere og fastere, til sidst som en god, tæt pasta. Ligesom lær, hvoraf han kunne forme de nye væsner, han ville lave. Da han skulle lave gazellen, der springer sig lidt og elegant over savannen, der var det slettens svejende græs, han puttede i sin gryde. Elefanter og flodheste, de blev jo selvfølgelig skabt af træernes stam og deres bark, som han puttede i sin gryde. Og den sorte panter, den lavede han af junglens mørke nat. Snerik og snehar, ja, dem lavede han jo af krystallerne fra bjergets top. Så en dag, så tænkte han, nu ville han lave noget ganske særligt. Den dag, der puttede han bønner i sin gryde. Tre forskellige gryder med tre forskellige farver bønner. Han havde en hvid, en gul og en sort øl. Men da han jo havde tre gryder over den dag, så havde han lidt travlt, og de var stadig lidt flydende, da han klaskede dem ud på bagepladen. Så det blev en stor klat der med nogle lange, nogen der løb ud til siden, og nogle endnu længere, der løb ned der. Sådan blev alle de tre væsener, han skabte. En gul, en hvid og en sort. Han stod der og kiggede på de der sølle væsener. De havde jo ingen nogen klør. De havde ikke skarpe bugtænder. De havde ikke vinger, de kunne flyve bort på, eller skjold, de kunne gemme sig i. Og så kunne de ikke engang løbe særlig hurtigt. Så noget måtte han gøre, fordi han ville jo egentlig godt bevare de der lidt underlige skabninger, han havde skabt. Og han kunne også godt se, at hvis de skulle overleve, så skulle der noget særligt til. Så han tænkte, jeg vil give dem nogle særlige egenskaber, nogle særlige evner, som jeg giver de andre. Det vil sikkert gøre dem i stand til at overleve. Men hvor skulle Vor Herre finde noget, der havde saft og kraft nok til disse sølle væsner? Ja, hvor andre steder end i ålstedet? Skabelsens store bålsted, de tre sten, der havde holdt skabelsens gryde, de havde den saft og kraft, der skulle til. Så den valgte han. Selvfølgelig ville han ikke give dem en sten, men han var jo en magiker. Så han ville blot ud af disse sten forme det værktøj, som skulle bruges til den egenskab, han ville give de tre nye væsner. En egenskab til hver. Tre sten, tre væsner. Det var altså fint. Men for at undgå at komme ind i nid og kivl og misundelse og skænderier, så tænkte han, nu lader jeg dem selv løbe om kamp. Den, der kommer først, får den sten, han vil have. De andre må tage, hvad der er tilbage. Så han legnede de tre nye væsener op på striben, og de tre sten på striben. Til meningen var jo efterhånden, som de løb og nærmede sig de tre sten, så ville de skifte form og blive til det redskab, det værktøj, han ville give. Og der blev sagt, klar, parat, start! Og så gik den jo ellers over stok og sten. Og den hvide, han lagde sig selvfølgelig sagt sikkert i spidsen, for han tænkte, det her,
Det skal jeg nok klare. En gule. Ja, han havde ikke så lange ben. Så han vidste, at han måtte bruge sit hoved. Så han lagde sig i slipstrømmen bag den hvide. Og lod ham tage modvind. Ganske rigtigt efter en tid, så mistede den hvide pusten, og så var det en gulens tur. Så lagde han sig i overhængningsbanen. Og han placerede den hvide, og det gik godt en stund. Men vejen var lang til de tre sten, så han begyndte også at miste pusten. Og så kom den sorte på sine lange ben. Først så passerede han den hvide. Og så passerede han den gule. Og så nærmede han sig de tre sten. Men da han kom tæt på, så han, hvad de tre sten nu var blevet til. Og da han så, hvad han kunne vælge med, og han godt kendte sine to brødre dernede bag, og godt vidste, hvad de næst ville have, så stoppede han op og tog den med ro og mag og gik stille og roligt hen og hentede hans foretrukne gave. Og hvilken bagside den har, det vil jeg lade folk se.